The Voice 15. Jeg synes, det var æsblæsende og vanvittigt kort. Det er jo sådan, det er, altså, når man har glædet sig helt meget til noget. Altså, sker det, så står man ud og tænker, mærk nu lige gået og står her og kigge på folk, se folk i øjnene. Men det er jo altid overstået på 2 sekunder, altså. Fordi det giver, jeg får så meget lyst til sådan, jeg vil ikke af, jeg vil gerne sådan. Men er det ikke det, der er svært nu? Hvordan falder du ned nu, Tom? Nu har mig og min gode ven aftalt, at vi skulle ud og drikke en øl og spise en burger, faktisk. Så det, jeg ved ikke. Hvilken slags burger spiser Lange Det er bare en stor en. The Voice 15 sammen med SB12, Magasin og Pepsi Maxi.